Jeg er ved at strikke vores picea-skarf her, og det vil jeg lige vise, hvordan man gør. Og det er jo strikket i det her sillebensmønster, og det er der, vi demonstrerer, hvordan man strikker. Ude i kanten her, der har vi kantmasker. Og her er på retsiden, der skal den første maske løftes vrang af med garnet bag ved arbejdet. Så strikker vi en ret, og så skal vi i gang med det her sillebensstrik. Og på retsiden, der gør man det, at man strikker 2 masker drejet ret sammen, således. Men det er kun den forreste af de 2 masker, man lader falde ned. Så strikker man den tilbageværende maske drejet ret sammen med den næste maske, og så lader man den første falde ned. Og det er egentlig bare det, vi gør, indtil vi har 3 masker tilbage på pinden. Sådan der. Nu har jeg 4 masker tilbage på pinden. Så igen strikker vi 2 drejet ret sammen og lader den ene falde ned her. De sidste 2 herude, det er vores kantmasker, så det her det er egentlig vores sidste maske. Så nu har jeg ladet den droppe ned, så den er strikket igennem en gang, og så strikker jeg den igennem ret. Sådan der. Så laver vi kantmaskerne, hvor den første skal være ret, og den næste skal løftes vrang af med garnet bag ved arbejdet. Sådan der. Og sådan arbejder man altså fra retsiden. Så vender vi om til vrangsiden heromme. Og igen skal vi lige have strikket vores 2 kantmasker, så den første strikkes vrang, og nummer 2 løftes vrang af med garnet foran arbejdet. Og på bagsiden her, der strikker man det her mønster ved, at man strikker 2 vrang sammen. Sådan der. Og igen kun lad den første maske falde ned. Så altså 2 vrang sammen, og de er lidt svære at komme ind i, når man skal ind sådan der. Og lad den første falde ned. Og det gentager vi igen bare, indtil vi har 3 masker tilbage på pinden. Nu har vi 4 masker tilbage her, og igen så strikker vi 2 vrang sammen og lader den første falde, og så er det her altså den sidste af vores sillebensmønster. Så nu har vi strikket det igennem en gang, og så strikker vi den bare vrang anden gang, sådan der. Løfter en maske af med garnet foran arbejdet, og strikker en vrang. Således. Og sådan her vil det se ud på bagsiden, og det ser sådan her ud på forsiden.